Min største interesse, det er egentlig at finde roen, eller at være i stilheden og finde roen inde i mig selv. Stilhed kan sådan set bruges til rigtig mange ting, men det er der, hvor vi begynder at få de gode idéer for det første. Det næste er, at det er igennem stilheden, vi faktisk kan mærke os selv. Om jeg er glad, eller om jeg er ked af det, eller om jeg er sur, eller hvordan har min krop det, hvordan virker min krop. Der er en tendens til, at vi bruger rigtig meget tid på at fylde os op med en masse støj. Og støj kan være alt lige fra fjernsyn og internet, gå i byen og så fremdeles. Men det kan også godt være sådan noget som at ryge, drikke kaffe, altså andet stimuli, overspise også og sådan noget. Og alt det der er med til at gøre, at vi ikke kan mærke alle tingene ind i vores krop. Jeg synes jo noget af det mest fantastiske, det må være, at man vågner op hver eneste morgen og tænker, ej, hvor er det bare skønt, og hvor er jeg taknemmelig for det her, som jeg har. Jeg er taknemmelig for mit arbejde, jeg er taknemmelig for min partner, jeg er taknemmelig for, hvor bor jeg henne. Og have den der energi, i stedet for at jeg vågner op og tænker, nej, hvor er det træls at være mig, og jeg gider ikke på mit arbejde nu. Jeg gider ikke at være sammen med ham eller hende, som jeg nu er sammen med. Og sådan noget. Der er mere energi, der er mere mental wellness i det andet. For mig er stilheden også et kreativt springbræt til noget andet, til noget mere, til noget bedre. Eller man kan sige, stilheden kan også godt bruges som en katalysator. Altså, den transformerer noget andet. Religion er for mig jo nogle regler og nogle dogmer, som er blevet sat op. Og stilhed er jo ikke indbefattet af regler og dogmer. Stilhed er jo bare. At meditation er jo ikke kun at sidde i lotusstilling og sidde og se lyde. Meditation kan jo også fint være, når man går en tur i skoven. Det kan også være, når man sidder sammen med sin partner, og er ekstremt nærværende, fordi det er jo det, som meditation handler om. Det handler bare om at være nærværende i øjeblikket. Jeg tror rent fejlagtigt tror rigtig mange folk, at meditation handler om, at man ikke må tænke noget. Det er sådan den der første tanke, som rigtig mange folk får. Du må ikke tænke noget. Mit fokus på stilheden, det giver mig ro. Det gør også, at jeg har mere overskud. Jeg har også en stressende hverdag med en familie og børn, der skal hænge sammen og skolegang. Nogle gange kan det være kanon godt lige at stoppe op og sige, hvad er det egentlig, jeg har gang i? Det er også stilhed. Det er også meditation.